I Sverige, når man for eksempel går ind og måler stress, så går man ind og måler søvnkvaliteten. Så søvnkvaliteten er faktisk også et udtryk for, at man er stresset. Og rigtig mange danskere, de sover altså rigtig, rigtig dårligt. Det er et kæmpe problem, ikke? Og hvad hedder det, hvis ikke, altså I kan se den øverste, kan man sige, graf op der, der er vi nede i sådan tre perioder, det kan I ikke se, det kan jeg fortælle jer, der er vi sådan nede i tre perioder af dyb søvn, og det er sådan også det, vi minimum gerne skal have per nat, fordi det, så reparerer vi vores, kan man sige, celler og vores immunsystem og det ene med det andet. Og faktisk har forskningen lige kunne konkludere også, at I kan sådan set være nok så stresset i løbet af dagen, hvis I bare sørger for at sove de der 7,5-8 timer, hvor I kommer ned tre gange i den dybe søvn i løbet af nat, så vil den her stress aldrig få alvorlige konsekvenser. Så vil I aldrig blive syge på grund af det. Og det er jo sådan set meget godt at vide, at det der med at sove faktisk kan løse meget af det her. Så kan man selvfølgelig så diskutere, om man gider at komme på et stresset arbejde hver dag og ligesom er så afhængig af den her søvn. Ikke? Det er selvfølgelig en anden diskussion. Men der skal faktisk ikke så meget til, for at vi ligesom kan komme af. Men hvis vi ikke kan sove, og hvis ikke vi kommer ned i den dybe søvn, og det kan vi selvfølgelig ikke, når stressen bliver alvorlig nok, så kommer vi ligesom ind i den onde cirkel, hvor vi så begynder også at oparbejde et søvnunderskud, og det giver så ligesom også stress i sig selv. Og de her svenske forskere, de mener faktisk ikke, at det er stressen, der gør os syge. De mener faktisk, at det er den forringede søvnkvalitet, der gør os syge. Og det er jo sådan set meget tankevækkende. Så sørg virkelig for det her. Og sove, ikke?